motorvej. 90 km/t. Ingen øko. Hænger i 3. gear nu. Nu er 10 km/t. 3. gear. Tredje gear. Okay, bilen er ikke i øko lige nu. Den er ikke i øko. Og den direkte op i 5. Samme problem igen. Også det afskiftet. Det kunne jo godt være, at switchen her imellem, den ikke fungerer. Og den gang imellem, så tror den er det derovre, og så bliver den i